for katalog nummer 70 af Lina. Af dommerne har Hoppen fået 7,5 i ridelighed og 6,5 i springkalot. Og katalog nummer 70 af Lina har af fremrullerne fået 7. Katalog nummer 70 Lina har af fremrullerne fået 7 ridelighed og 7,5 i springkalot. Katalog nummer 71 Skærings Cassiopeia har af dommerne fået 7,0 i ridelighed og 7,0 i springkalot. Og ligeledes af fremrullerne har Skærings Cassiopeia fået 7,5 i ridelighed og 7,5 i springkalot. Katalog nummer 72 Sæt Carola har af dommerne fået 7,0 i ridelighed og 7,0 i springkalot. Og af fremrullerne har hun fået 7,5 i ridelighed og 7,0